Hej och välkommen tillbaka till... Jag glömde namnet på det här spelet. Jag kan inte gå ut för att göra det eftersom jag har fått en ny stream. Dungeon Quest! Välkommen till Dungeon Quest. Jag inspelade en video förut. Tyvärr så glömde jag trycka på record. Folk som känner mig vill bara säga det är typiskt mig. Jag glömmer sådana grejer. Och vet du vad, jag vill faktiskt säga ja, det är typiskt mig. Jeg vil create en lobby her. Se om nogen joiner os. Lad os give dem 20 sekunder. Der var en to, der joinede. Så kan vi alligevel stå der. Eftersom vi har tre personer, de to er så hyggelige vel. Velkommen tilbage til Dungeon Quest. Jeg har indspillet der på længe. Men lad os prøve at komme i gang. Og så ser vi, hur det kommer gå. Förutom den inspelning jag gjorde som inte fungerade för jag inte fick starta den. Ska vi in i min inventory och ge mig mitt vapen tillbaka. Sådär. Och den samlar ihop många. Du använder fel spel. Och jag då. Så fort gik det. Det er fair nok. De får sprintet igennem. Jeg får en do XP. Så kan vi hoppe lidt imod dem. Jeg gik op et par levels, så fik lidt hjælp af en person. Og så fort de bare... De går bare hen og titter på dem, og så er de videre. Jag hoppas de lämnar dem i vägen till mig så jag också får döda någon. Så jag kan hjälpa lite här. Wow. Nu kommer de efter mig. Hjälpa honom. Puh, jag missade. Det är bra, jag har lite årspringar framför mig så jag snabbt kan gå upp i level. Jag vill bara stå här och se söd ut. Det är väl mitt jobb just nu. Jag vill ju... Pow! Så jag har också skadat någon. Nu ser jag... Nu kommer jag när jag är ett level up. Jag visar den där. Killa! I glömde någon. Du vill bara titta på honom. Okay. Så er en lille bunge mennesker der borte. Der kan vi gå videre. Oj, og nu slækker mit tv, jeg mener, jeg trykker på en knaps snart. Sådan. Jeg håber, at lyden stemmer med min røst. At enten spillet ikke for højt, eller min røst ikke for højt igen. Det er et nyt program, jeg anvender til at indspille. Så det bliver lidt... Så det bliver for kunstigt. Jeg får masser af dejlige XP ved at lade dem springe igennem det. Så det er herligt. Jeg kan hjælpe med pow. Den har ikke engang at komme frem i ildbold. Level up, yay! Der kan vi gøre lidt stamina, så jeg har mere liv at gøre godt med. Ah, så det var bare sådan kort, den tager lige på 5 sekunder. Skal vi se. Du nok hjælper lidt, altså. Det hjælper jeg også. Jeg kan stå her ikke og skyde ildboller. Yay! Så er jeg for snill, så skriver man... Thanks! Det ville den inte. Nå. Jag hann inte säga tack. Jag hoppas jag verkligen inspelar. Jag har tyvärr inte två skärmar så jag kan ha mitt inspelningsprogram på den ena. Och jag kan ha mitt program på den andra. Tyvärr har jag inte det. Programmet är såklart spillet.
guld. Jeg har ikke tænkt mig at købe mere guld. Hvad er det ny? Robux, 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 Robux. Nej tak, Game Pass. Free. Nå. Free start. Reset. Down. Fusk. I bruger at fuske folk, der køber her. Nå, lad os se, om der findes nogen. Dungeon, jeg kan joine. Nu har nogen just hjulpet mig, så vil jeg prøve at hjælpe dem. Værsgo, start. Du har 3 sekunder til at starte, ellers går jeg ikke. Sådan. Så får vi gå ind og hjælpe. Nu får jeg hjælpe lidt. Inden så vanligt. Jeg har fortfarande ret så low level, så jeg ender ikke hjælpe så mange just nu. Jeg er sjuk også fortfarande. Jeg ved i min sidste video, jeg bøjer på engelska. Jeg tænkte mig inte om. Det var en lille misstag for mig, indrømmer jeg gerne. Så gør jeg jo, whoop. Har jeg misset. Whoop. Whoop. Så de bare der. Og whoop, boom. Så de bare der. Nå, det er bare mig, jeg er sammen level 3, så det bliver nok mig, som får død af de fleste her. Jeg ved ikke, hvor han bliver. Han lämnat simpelthen sin egen. Det var vel ret så dumt nu, når han hette ingen som kan hjælpe honom. Nu går vi igenom det her. Der kan man se skillnaden på levels, når man har levelet op lite. Skyder vi en ildmål. Der var dang, dang. Så det går ret så fort, även om mit lag forsvandt. Bang. Bang. Så er det bossen. Nej. Okay, vi går. Grunden til at gå herover. Jeg behøver ikke gøre det, men det er så mycket snabbere, når jeg skal springe hen til dem. For en ret så mycket XP for det her, så ja, det er helt lugnt. Det er bare at springe igennem. Boop. Boop. Tag mig igennem, ikke nok så bare fordi jeg kan. Boop, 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 boop. Så er de bort der. Jeg får nok bare 2 XP på mig. Seriøst, ingen flere monster før jeg kommer frem til honom. Okay, det er jo også mig. Jeg ved ikke, hvad den grønne der betyder. Sen är en illboll i väg. Jag ser exakt hur många en illboll skadar. Okej. Sådan. Fick en pinna och 200 guld. Kan jag hoppa runt lite. Jag fick den här hammaren i videon jag spelade in som inte blir spelad in. Låt oss bara kalla det en fel video. Så jag är fri för att förklara det varje gång. I fel videoen, der fik jeg den, og den gør 3 gange så meget score, end den jeg havde inden. Så den er ret så bra faktisk. Skal vi se. Kommer vi ind i det igen, og vi kommer ind her någonstans. Hvorfor? Jeg vil ikke rigtig registrere, at jeg trykker på den. Nej, kom nu. Showplayers. Der, der var lidt. Okay. Der kom ind. Sådan. Så tager vi bot. Hype players. Play. Join dungeon. Ja, jeg vil ikke hjælpe den her gangen. Det kan jeg da vældig glemme. Jeg skal ikke svære. Jeg ved, der er barn, som kan kolla på. Så vi tager en medium. Og så tager vi minimum level 6. Great lobby. Då ser vi om någon vill joina. Och gör det, det. Jag kunde ju ta hard igen och så hoppas på någon på 34 40 joiner, men det är för mycket tillfällighet att tycka. Uppe i vänstra hörnet. Jag vet faktiskt inte om ni kan se musen, men uppe i vänstra hörnet kan jag se hur många frames jag kör per sekund.
Jeg har sat den på 60, og det kører datoren fint, som vi kan se. Kommer ingen ind, så venter vi 5, 4, 3, 2, 1. Det var. Okay, så klarer vi den her rally. Jeg tror faktisk, det er min video nummer 96, som er endet helt fejl. Om den bliver indspillet ind, så klart. Så vi er ret så nær video 100. Jeg ved ikke, hvad skal I gøre for video 100. Jeg har ikke rigtig besluttet mig ind. Et eller andet specielt skal vi hitte på. Jeg ved ikke, hvilket. Okay, nu synes det som om jeg kan følge med her på videometeren, at det er alt for svårt. Er vi en elbold? Er vi kommet nærmere? Elbold i dødet. Elbold skårer dem. Og jeg sidder også og titter på telefonen om det nu skulle være, at jeg prater for højt, for min baby skal sove nu. Forlåt. Den andre vikken rundt denne gangen. Eller har jeg misset den enkelte her vondt der? Ganske. Den gymmer sig. Ja, eller jeg skal andre vikken rundt. Det er første gang jeg prøver det, så vidt jeg kommer ihåg. Så det er skønt, de ændrer sig lite på mappet. Det er ikke mye, men det er lite er bedre end inget. Så. Boom. Ah, boom. Kanske armar han, nej. Så snäga, ja, kommer han istället. Då. Och så har vi fyra framme. Duck. Ja, jag fick tre av den. Får klia näsan också. Så nu är jag nästan level 18. Så det går alltså helt rätt hållet. Som sagt, jeg er sjuk som jeg ryster ind det hele 100%. Kanskje jeg skulle have et glas vatten her, mens jeg streamer. Det er da ganske værende en bra idé. Men det her bliver nok et spil, som kan spille lidt flere gange, for det er okay roligt faktisk. Plus at det ser ud som om der er mye indhold i spillet, eftersom jeg fortfarande bare på verden 1. Og jeg skal andre holde igen. Forlåt, eftersom jeg fortfarande er på verden 1, så og der skulle findes flere verdener. Find 4-5 stykker, men det tager helt fejl. Nu tror jeg også, vi er snart der ved bossen, det håber jeg, for tiden bør tikke nedåt. Whoop til 4, 2, 3, jeg fik ramt alle. Jeg nærmer mig at gå i level up, men jeg tror ikke, jeg kommer hinne det, inden jeg møder bossen. Så jeg skal akte lidt, at det endelig tapper for mye liv, så jeg endelig kan slås mod bossen. Eller overleve bossen. Så får man jo starte om igen. Der var tre stykker. Så fik jeg alle tre med den. Og der. Så jeg kommer at gå op i level, når bossen er klaret, men ikke inden, tyvärr. Jeg havde håbet på inden, for så havde jeg fået fuld liv igen. Men det gør jeg så tyvärr ikke nu. Åh, det var sidste, og så kommer bossen. Hej! Hvor lang er den her banen?
Er det der, hvor mye liv jeg har just nå, eller hva er det? Så kommer jeg det minst level up innan jeg kommer treffe bossen, som er positivt. Det kommer jeg gjøre når jeg dør den, dem her. Ta-da! Hva skal vi gå opp i spillpower? Jeg tror den er blevet lige... Oh, det var en... Det var en lige klar på, han kom. Det ser vi. Han viser så klart. Dun, så er det bare 23. Så får vi hoppe lidt der. Dui, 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 dui. Dun. Jeg ved ikke ens, vi skal have to slag. Okay, der var lidt dum liv der. Sådan. Så kom bossen. Åh, det andre holdet. Okay, nu burde jeg altså have en chance mod ham, eftersom jeg har gået et level up. Plus at... To sekunder, jeg skriver. Plus at jeg er... gået op i spilpower, så jeg skader lidt mere på ham, inden han kommer frem til mig. Sådan. Altid er positivt. Jeg ved det. Jeg tror, den grønne deroppe er mye liv, jeg har for, jeg er lidt usikker. Men nu minder den her op. Skåret er 54. Skal vi se. Ja, jeg klarer nok. Jeg vil døde der med ildbold. Bam, pow. Og jeg fik samme pinde som før. Men tusind tak for at I så denne video. Gilder, subscriber, så klart deler, det vil hjælpe mig mest. Kombi så. Nu fik jeg problemer også. Men tak så mycket. Og hej då. Bye bye.